Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode med Manchester United Mode. Så ja, som I kan se, vi skal til at spille vores første kamp mod West Bromwich. Grunden til at køre med der og holde af for nu. Oh, Gareth Bale, hvad laver du her? Du skal ikke spille. Grunden til at jeg ikke vil lade Gareth Bale spille den her kamp er fordi lad os se. Her vi går Rashford her på venstre side. Sådan der. Grunden til at køre med der og holde af, fordi der er Champions League kamp mod PSG bagefter. Come on, let's see. Butland kommer til at spille den her kamp her, fordi så kan det greje at spille Champions League. Så lad os begynde med vores første kamp her mod Watford. West Bromwich, undskyld. Kom så, lad os begynde. Lad os begynde med vores første kamp her. Åh nej, jeg kom til at lave en fejl. Det var ikke meningen, at jeg skulle starte Bellerin. Okay. Åh, hvor er det irriterende. Jeg vil gerne starte med det der andet hold der. Og det er det, jeg kom til at bare glemme at putte Bellerin ud. Redmond. Asoro. Jordan Lukaku. Lukaku. Asoro. Press him. Giver ham ikke plads. Lindelof. Bellerin, fin noget. Bellerin, kom igen. There we go, 1-0. Fortum, men så... Sådan der, mand. Perfekt, mand. Ligger den perfekt der, mand. Fortum, men så ligger den og score op i tophjørnet. Hvad er det? Er det dit første Premier League-mål? Jep, det er. Okay. Ikke en dårlig første halvleg, lad os håbe, vi kan tage dem her i anden. Kom så, United. Godt, lad os begynde med anden halvleg. Kom så. Heller enig. Press ham. Åh, come on. Nej, Og så er du videre til Fellaini. Marwan Fellaini. Fint lavet. Rashford. Åh, prøv lige at finde David Redmond. Fellaini, there we go. Det er Marwan Fellaini. Oh my god. Sådan der Fellaini, mand. Perfekt, mand. 2-0, sådan der Manchester United. Kom så. Og det er en selvmord for Gibbs. Wow. Ribbon. Og så du. Rashford. Oh. Ribbon. There we go. Fortum Mensa igen, mand. Er du sindssygt god på hovedet? Sådan der, mand. Sådan der, Fortum Mensa. Sådan der, der, mand. Nej, giver mig ikke plads. Lindelof. Og så sådan der, mand. Så vandt vi vores kamp. Hold op, vi får godt nok nu på her, men sådan der. Så vandt vi vores første kamp. Kom så, United. Okay, lad os se. Vi har fået en besked og din pressekonference. Det er jeg lidt ligeglad med, for at være ærlig. EA skal måske gøre lidt noget med pressekonferencen. Jeg er glad for, at de gjorde de andre ting, men...
Lad os se. Sådan swipe. Jeg tror, jeg putter lidt i stedet for Dian lige, fordi ham havde jeg måske selv til dig i januar. Lad os se. Et forslag for Paul Pogba. Han vil garanteret blive på bænken. Okay, nej, jeg triller. Der kommer til at være det hold, jeg putter det på lige nu. Bellerin kommer til at blive på banen. Bale kommer til at spille sammen med Gimenez. Matic. Pogba. Isil. There we go. Ronaldo. Bale, og så har vi Lukaku her front. Så der kommer til at blive holdet af for nu. Lad os se. Nej, jeg tror det kommer til at blive holdet af for nu. Lad os begynde med vores anden kamp. Nej, jeg starter med Ibrahimovic front, fordi det er modernes gamle hold. Så lad os begynde med vores kamp. Manchester United. Godt, lad os begynde med vores anden kamp her, hvor vi skal spille mod et Paris Saint-Germain hold. Mod Paris Saint-Germain tidligere all-time topscorer, mod den nuværende Paris Saint-Germain topscorer. Nej, godt taget David Herr, mand. Okay, ikke en dårlig første halvleg. Kom så, lad os håbe, vi kan tage dem her i anden halvleg. Kom så, United. Godt, lad os begynde med anden halvleg. Det er egentlig, ved ikke lige for, hvad det mest interessante første halvleg. Det må jeg indrømme. Ronaldo, there we go. Lige så snart jeg hurtigt tænker, om vi skal skifte Ronaldo ud. Lige så snart jeg skulle tænke på, at Ronaldo skulle blive skiftet ud, så gør han de det ikke. Hold da op, mand. Sådan der skal det gøres, mand. Sætter lige Meunier af, og så er det 1-0 til os mod Paris Saint-Germain der. Sådan der. Prøv til der Ysil. Godt set Ronaldo der. Whoop, til du til sætter lige Draxler af, og så... Er det ikke hans andet Champions League-mål? Nej, det er hans første. Wow. Ja, det er rigtigt. Vent, jeg venter tilbage efter. Ibrahimovic. Jeg skulle spille den der til Martial. Pogba. Dele Alli. There we go. Wow, de er virkelig dårlige til at dække op i den her career mode, mand. Hold op, mand. Jeg har lige skudt mit andet hovedstadsmål. Hvad er det? Dit første Champions League-mål? Yep. Sådan der. Hold der. Yes. Bailey og David Herr. Bellerin. Martial over til Ibrahimovic. Tilbage til Martial. Tilbage til Ibra. Prøv at finde det der lige. Reiberin. Matic. Jesus Christ. Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match. Number 7. Cristiano Ronaldo. Okay. Ibrahimovic, man. Come on. Okay, nej. Nej, Draxler, nej. Nej, giver mig ikke plads. Martic, Jimenez, Bale, Martic. Det der er lige over til Martial. Kan det blive en 3-0? Martial, du er hurtigere, og du har mere energi end Thiago Silva. Martial, Pogba. Jeg vil gerne have givet den til Ibra. Men Pogba kan også have lov til at lige komme med i scoringshavlen. Sådan der, mand. Pogba's tredje Champions League-mål. Wow. Okay. Manchester United. No. Sådan der, mand. Ikke en dårlig kamp.
Sådan der, United. Okay, lad os se, hvad det er. Vi får pressekonferencen, siger Pogba. Tak. Ja, okay, fint. Intet problem. Du scorede jo i kampen, Paul Pogba. Lad os se. Hvad fanden? Arsenal, hvor ligger I lige helt præcis hen indtil videre? Landstræner for Sydafrika, ikke noget problem, men jeg vil gerne sige nej tak. Okay, se, du er blevet lidt, lad os se, hvad er det? Voland hat-trick helt, okay. For Bakambu, Bakambu spiller for Paris Saint-Germain, okay. Arsenal ligger helt, wow, jeg har ikke engang mærket til både Chelsea og Arsenal ligger væk. Okay, lad os begynde vores tredje kamp. Lad os begynde vores sidste kamp på det her episode, det er det hold, jeg kommer til at starte med, det her er Bellerin. Bailey, eller nej, vil rent faktisk, i stedet for, jo, det her starter jeg med, for jeg prøver at tænke, om jeg skal bruge. Så ja, det bliver vores hold mod Arsenal, som ligger helt ned på 8. pladsen. Chelsea på 7. lidt overraskende indtil videre. Vi er indtil videre det hold, der har scoret flest mål. Vi er til gengæld det hold, der har lukket næst mest færre mål ind efter Manchester City. Så det er noget, vi skal prøve til at blive bedre til. Så kom så United, lad os vinde over Arsenal. Kom så. Godt, lad os begynde med vores sidste kamp denne episode for i dag. Og vi skal her mod Arsenal. Og vi har et ret godt hold. De har lagt selv op front, så man skal holde øje med. Hvem er det her lige så sindssygt, som om var sidste gang? Det har jo selvfølgelig lidt meget. Det er det. Lukaku. Eller det er det. Ronaldo. Okay. Hold det op og spil nu. Nej, lad mig. Nej. Jesus. Wow. Hvor er det der heldigt, for det er meget skudt derfra. Walcott score, okay. Jeg elsker, hvordan jeg siger, at vi skal prøve at forbedre vores forsvar, så lukker vi et mål ind inden for de første 5 minutter. Det er da ikke noget fail. Det lader lige videre til Paul Pogba. Han har lige sætter med Paul Pogba, kan lige score igen, det kan du nemlig. Sådan der, Paul Pogba. Sådan der, Pogba, mand. Vi skal holde presspil her. Matic, kom igen. Nej, Jesus Christ, like a shit, man. Come on. Bale. Ronaldo, Pogba. Dele Alli. Come on, gå nu ind. Matic. Pogba. Dele Alli. Matic, Dele Alli. Gareth Bale, Pogba. Matic. Ronaldo, there we go. Come on. Tak for det. Sådan der, Ronaldo. Sådan der, mand. Foran udafgjort sådan der. Come on, mand.
der er brugt spil. Jimenez. Ronaldo. Pogba. Åh, Jesus. Okay, ikke en dårlig første leg. Lad os håbe. Kom så. Lad os håbe, vi kan tage med her den her leg. Kom så, United. Okay, så jeg lavede en, så jeg lavede en udskiftning. Jeg skiftede Matic ud med Zlatan Ibrahimovic. Gareth Bale, there we go. 3-2. Det var heldigt det der. Sådan der, Gareth Bale, man. Okay, sådan der. Sådan der, mand. Sådan der, Gareth Bale. Dele Alli, there we go, 4-2. Sådan der, Dele Alli. Sådan der, mand. 4-2, mand, er du sindssyg. Lad os se. Og Ibrahimovic, there we go, så scorer han. There we go. Sådan der, det var perfekt der. Sådan der, det er Ibrahimovic, mand. Sådan der, mand. Det var den sidste kamp i den her episode for i dag. Sådan der, Ibrahimovic, mand. Okay, så vandt vi den kamp, og Tottenham fik work med Huddersfield. Leicester tabte til West Ham, og Liverpool vandt over Crystal Palace indtil videre. Interessant. Lad os se. Det er herligt, at jeg har fået kontakt sammen med Romelu Lukaku. Okay, det vil gøre mig klar til næste episode. Lad os se, trusty. Jeg vil rent faktisk gerne give det til Fosu Mensah, så han kan komme op på den 80. Det har vi ham. Fosu Mensah. Af en eller anden grund begynder jeg at tænke, at fanden i al... Oh, nej, nej, nej. Du skal ikke have den der Fosu Mensah. Du skal have hans afleveringer. Ja, han skal have nogle bedre afleveringer. Fordi han kommer til at være fremtidens United centerback for mig, jeg vil sige. Okay. Griben White er 74. Nej, 75. Tons Weber er tæt på 76. Okay, lad os se, jeg ender... hvad sker der så nu? Dimitri Mitchell. Okay, det kunne godt være. Men jeg ender episoden her, så jeg håber, I nød den her video. Hvis du lige var like, og subscribe til Glemmer til her, og så må fortsætte en rigtig god dag.